Det er jo ja, det er stålværk, men efter at... Jamen, jeg tror faktisk, de har pligt til at faste. Men det tror jeg. Det er lidt synd, fordi at græsset har slet ikke været slået i år, og det er jo sådan en pæn gang. Jeg vil gerne på afdelingens vej sige velkommen til vores udstilling her. Vi synes selv, den er rigtig, rigtig flot. Vi har alle sammen arbejdet på den, men jeg må også sige, at det er Ebbe Witt og Torben Gislø, der har trukket det store læs med udstillingen. Men det er jo fordi, vi vil fejre 100-året, DN's 100-års jubilæum, som blev stiftet den 21. april 1911. Og den blev faktisk stiftet på grund af Øresundskysten, da alle de rige derinde, de blokerede strandene. Og i 37, der gav tidligere statsminister Stauning foreningen ret til at rejse fredningssager. Og det der faktisk blev rigtig meget god natur ud af. Og det var så vores udstilling. Ja, værsgo. Tak skal du have. Og først og fremmest tillykke med 100-års jubilæet. Der er jo nok ikke nogen af jer, der har været med fra starten. Men I gør ikke stadigvæk et rigtig godt arbejde. Jeg synes også, udstillingen i dag, den er helt fantastisk. Og det er rigtig dejligt, at I også har lavet den således, at den kan lånes ud bagefter. Det var der rigtig mange, der kan have glæde af. Men det er jo rigtigt, at det er jo så 100 år siden, eller det var det den 21. april. Det er jo ikke nogen helt ligegyldig dag, vil jeg bare lige sige. Det er en, der er fødselsdag den dag, så det er nemt at huske. Man skal også huske på, at foreningen jo dengang ikke var sådan en bred og folkelig forening. Det var i virkeligheden en forening for de fine og for de rige, der sådan satte det i gang, men de havde jo så nogle andre idéer, end at man sådan skulle have det ude i den brede befolkning. Det havde også et navn, det hed jo Foreningen for Naturfredning. Målsætningen den var dog den samme, som den er i dag. Også det, jeg synes, der er noget af det allervigtigste, nemlig at vi kan både beskytte og benytte på en gang. Og der synes jeg i høj grad, at I gør en forskel i den diskussion, I altid indlader jer i, når der er store ting undervejs. Helt lokalt har vi jo sammen med jer fået lavet en klimakommuneaftale. Vi var ikke de første, det var Frederikshavn, men vi fandt hurtigt ud af, at vi skulle være med blandt de første. Og den klimakommuneaftale har jo udmøntet sig i, at vi har aftalt, at vi vil nedbringe vores CO2-udslip med 2% om året i de næste mange år, og vi er rigtig godt i gang. Vi har jo investeret 85 millioner kroner i ombygningen af alle kommunale ejendomme, således at vi kan nedbringe vores udgifter til det, og dermed også sænke CO2-forbruget. Vi har været dygtige medrejser af fredningssager. Jeg tænker bare i min tid på Kappelhøjkilen, Bakkestien osv., og resultaterne er fantastiske. De får jo også fint vist frem her, og rigtig mange mennesker i vores område tager jo del i den natur, og sætter også stor pris på den. Så det er rigtig godt. Vi har også fået et grønt råd, hvor I også har en god stemme inde i. Vores lokalplaner er I gode til at svare på. Så alt i alt synes jeg, både på landsplan og på lokalplan, at foreningen kan være rigtig stolt af sin indsats. Og en stor del af den danske natur, der er bevaret og benyttet, den kan man faktisk takke Dansk Naturfredningsforening. Ja, det har vi efter opkendt det for mig. Problemet er jo, at den fredningstekst, den er ikke respekteret. Det smittede penge. Jo, men prøv lige engang at se nogle store spåner, den laver, når den fælder træer. Og det kan den jo ikke lave med sådan nogle små bitte fortænder. Så laver den sådan nogle. Prøv lige at se nogle der. Prøv lige at se her. Hvor lang er den? Så lang. Kan man også godt det? Nej, kan man ikke. Men ved I, hvorfor de er så lange? Ja, fordi at det er søgling, og de der tænder har går, så har vi sovet De bliver så slidt tænderne, at hvis ikke at de laver hele tiden vokser, så vil de blive slidt helt ned. Og når de har fået slidt tænderne helt ned, så kan de... Ja, så er sommerfugl. Ja.
kålsommerfugl. Lille kålsommerfugl. Og så er det en hund, kan du se. Den har sådan 2 sorte pletter på forvingen, på hver forving. Hænderne, de har kun én. Ja, det er meget smart. Så kan vi lide det. Skal vi lade Sådan. Der kommer en flot.